Velkommen til Udstuen. Du kender os, vi kan godt lide at snakke, og vi kan godt lide at høre os selv snakke, og forhåbentlig så sidder der også nogle enkelte af jer derude, der også synes, det er interessant at lytte med. Mit navn det er Niels Jespersen, jeg er chefredaktør på netavisen Pio, og ja, har en masse andre titler. Og med mig i studiet, så har jeg også nogle andre herrer, der også har en masse andre titler. Vi kan starte med dig, Mikkel. Ja, jeg hedder Mikkel Andersen, chefredaktør for et andet lille medie, lidt andet politisk udgangspunkt end det demokratisk-socialistiske, som netavisen Pio naturligvis har. Mindre medie, du er redaktør for? Snart ikke. Det kommer an på, om du ser på kulturel kapital eller en eller anden tilfældig parameter. Jeg hedder Mads Hausgaard Hansen og er presse- og kommunikationschef i brancheforeningen for aktive ejere og er derudover klummeskribent på Berlingske og har en ond fortid hos Socialdemokratiet på Christiansborg. Kan man have andet end onde fortider på Socialdemokratiet på Christiansborg? Nej, det var lidt dobbeltkonfekt. Det beklager jeg. Vi undskylder for den pleonasme. Nej, vi beklager. Vi undskylder aldrig. Okay. Vi beklager. Ja, det er jo ikke politikken, det her. Så er der Rashid Butik til stede. Jeg er ikke klummeskribent eller chefredaktør, men til gengæld så er jeg foredragsholder, stand-up-komiker og debattør. Ja, jamen velkommen i studiet til jer, og velkommen kære lyttere. Første emne, det handler om corona, fordi at vores allesammen statsminister, Mutter Makrel, Mette Frederiksen, hun har jo givet et stort interview i Berlingske Tidende, hvor hun siger, at nu skal det være slut med de her nedlukninger, nu skal vi satse på noget andet. Og mange af de ting, hun siger i det her interview, synes jeg egentlig er ret fornuftige. Altså det handler om, at vi skal blive bedre til at teste, og vi skal have en bedre smittesporing, og vi skal sådan have et mere lokalt beredskab. Og det er egentlig mange af de ting, som vi sådan set har, altså også nogle af os, der er med i udstuen, har egentlig råbt op i et års tid nu. Så det er meget fornuftigt. Man kan så sige, at det kunne have været fedt at have rigtig mange af de her ting på plads i sommer, men bedre sent end aldrig. Men det er noget, jeg godt kan frygte ved hendes, i hvert fald sådan, som det bliver modtaget, hendes interview, det er, at hun, kan man sige, kapitulerer til dem, jeg vil kalde coronadefaitisterne. Og hvem er coronadefaitisterne? Jeg synes nærmest ikke, vi var kommet ind i marts, før at der stod rigtig mange klar, især i medierne, til at have sådan lidt en, om corona kan vi ikke rigtig gøre noget ved, vi må bare lære at leve med det, hvor jeg var sådan, nej, vi kan rent faktisk godt gøre noget for at bekæmpe det her, vi skal i hvert fald prøve at gøre en indsats for det. Og det er det, jeg frygter, at nu er man endegyldigt opgivet at sige, at vi kan gå efter at holde coronaen stort set på 0. Altså, og det ved jeg godt, det kan man ikke i praksis, men man kan stræbe efter det og sige, altså hvis der bare kommer et eneste smittetilfælde, så griber vi ind, og så prøver vi at se, hvor har vedkommende fået smitten fra, hvem har vedkommende ved kontakt med. Altså det her, som man ser i Sydøstasien, men man også har set i Australien og New Zealand, og der er nogle geografiske forhold, det er vi med på. Men der er rigtig mange ting, de gør, som i hvert fald jeg har svært ved at se, og hvis du, Mikkel, har svært ved at se, hvorfor man ikke kunne gøre i Danmark. Så jeg frygter, at det her det er den endegyldige kapitulation til det, jeg vil kalde coronadefaitisterne, både i Folketinget og ikke mindst i Sundhedsstyrelsen og i medierne. Det ved jeg ikke, Mikkel, du havde skrevet jo en alenlang opdatering på din Facebook omkring Mette Frederiksens interview. Hvad siger du til den tese? Jo, men altså, jeg synes jo, hvis vi skal være realistiske, ikke? Det gør det jo ikke specielt meget mere opløftende, men man kapitulerede, det ved jeg ikke, men altså allerede i august stod det jo tydeligt, at vi ikke var villige til, at den danske regering ikke var villige til at bevæge sig ned ad den vej, som man har brugt i dele af Asien og også store dele af Oceanien, altså New Zealand og Australien og nogle mikrostater også. Men altså, fordi vi var jo villige til at lade smitten sprede sig. Altså, vi har haft en effektiv R-værdi på over 1 siden en gang i slutningen af juli, hvis jeg husker rigtigt. Altså, og det der R-værdi, bare lige til vores lytter, det er, hvor mange, det er et mål for, hvor mange en smittet statistisk set viderebringer smitten til. Det vil sige, hvis den er over 1, så betyder det, at hver eneste smittet, altså hvis jeg siger, at den er på 1,1, jamen så betyder det, at 10 smittede i gennemsnit smitter 11 nye, ikke? Og det vil sige, at der konstant er en vækst i virusene, i epidemien, og at den så bliver større, hvis R-værdien er under 1, jamen så vil den så tilsvarende blive mindre og mindre over tid, alt efter hvor langt under 0, som den er. Så det vil sige, at vi har altså accepteret i praksis, at vi har haft en stigende smitte siden i hvert fald slutningen af juli, ikke? Og så har vi indført sådan nogle små nedlukninger, som i øvrigt, hvis man kigger på tallene, ikke har haft nogen effekt. Det er en af de ting, som vi kan lære af efterårets forløb, det er, hvis du skal lukke ned, så er det ud til, at du skal gøre det hårdt og ret
hvad kan man sige, omfattende. Du skal virkelig have den store hammer frem, det her med at sige, nu skruer vi lidt på alkoholsalget og forsamlingsstørrelse og alt muligt andet. Det ser altså ikke ud til umiddelbart, når man sådan ser på tallene, at det har den store effekt, fordi det store knæk i smittetallet, det kommer altså først efter, at den store hammer har været fremme. Det gjorde det i marts, og det gjorde det også i december i slut. Altså der kan vi simpelthen se, det er det, der slår igennem, og det er så ekstremt tydeligt, når man ser på antallet af indlagte. Det knækker omkring den, så vidt jeg husker, 1. april efter den første nedlukning, og så knækker det igen efter omkring den 30. December efter den anden nedlukning. Så det er der, det er effektivt, og det er det, der virker. Så vi har altså aldrig haft den her strategi, og vi har aldrig forsøgt at implementere den her strategi, og det er også et spørgsmål om, at folk misforstår lidt, hvor radikalt et paradigmeskift det kræver at køre den her strategi. Altså, vi havde jo Kåre Mølbak, Serum Instituttets formand, snart forhenværende, hvis ikke allerede nuværende forhenværende direktør, som var ude at sige indtil en gang i midten af april, at det her med smittesporing, sådan manuel kontaktsporing, det var sådan noget passé, fordi de var ved at udvikle en super fed app, og den ville blive mega awesome. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kan huske den app, den blev vist aldrig den store succes. Altså, men smittesporing er ikke sådan et supplement. Det er ikke sådan noget, du kan lægge ovenpå en strategi. Det er noget, der skal stå i centrum, hvis du vil have den her. Sådan, det er blevet kaldt Zero-Covid-strategien nu. Det har jeg nu ikke vidst, at den har heddet før, men det er altså den strategi, man også har kørt i primært Taiwan og Sydkorea. Men der skal du have for det første lukkede grænser som forudsætning for, at du ikke importerer yderligere smitte, og så skal du slå den hårdt ned internt i samfundet. Og så sporer man så smitte, både det, man kalder upstream, det vil sige, at du sporer fra det, man kalder indekstilfældet, den person, der er testet positiv. Der sporer du, hvem kan vedkommende have smittet, men du sporer også tilbage, og så ser du på, hvem har vedkommende eventuelt fået smitten fra, så du simpelthen optrævler smittekæder. Det gør vi ikke i Danmark, det har vi aldrig nogensinde gjort. Altså, så smittesporing er sådan et slags et eller andet, altså sådan et element, der er blevet klasket på den danske strategi, og så har vi sagt, det er nok bedre end ingenting, og det er det sandsynligvis også, men de har aldrig fået den centrale placering, som det skulle have haft, hvis man havde kørt den her strategi. Det er det store problem, så for mig ser det ikke nyt, det her med, at man har, altså du kalder det kapitulere, Niels, det ved jeg ikke, altså jeg har det også sådan lidt, altså fordi så får du til at lyde som om, at vi har haft sådan en regering, der sådan stod på tæerne og sagde, bare vi kunne køre en nul-covid-strategi, så ville det være så awesome, men så kommer alle de her sådan nej-siger, mega opgivende, og det er ikke fordi, jeg vil underminere eller underkende, at højrefløjen har været super belastende, og venstrefløjen primært repræsenteret ved SF, også er det for indeværende, når de bare kræver hvad som helst genåbnet uden hensyntagen til smittekontrol. Men regeringen har aldrig nogensinde sådan for alvor haft et drive for at implementere den her strategi. Og nu står vi bare i den situation, altså der er 1000 variabler, som ingen kender. Ingen kan sige med sikkerhed, hvordan det her udvikler sig, men vi kan sige, at den her variant B117, som vi jo kender, som ser ud til at udgøre lidt over halvdelen af smittetilfældene nu, den er i stand til, det kan vi se fra andre lande, den er i stand til at stige med en voldsomt og hurtig hast, selv under nedlukninger. Og det har vi set i Storbritannien, det har vi set i Irland, det vil sige i Israel også, måske i Tjekkiet, der er ikke nogen, der ved, hvor meget deres meget hurtige smittestigning det har været påvirket af det her, men sandsynligvis i nogen grad. Hvis vi risikerer det samme i Danmark, jamen så tror jeg selv, og det er ikke sådan en anbefaling eller noget, det er bare en vurdering. Jeg vil tro, at hvis vi kommer ind på de samme smittekurver, som vi så i december, jamen så uanset om man har lyst til det eller ej, eller man snakker om, at man vil leve med sygdommen, eller hvad man ellers har lyst til, så kommer du til at lukke ned. Altså det fordi den her sygdom fungerer sådan, at den ligger hospitalsvæsenet ned, den overbelaster den ganske enkelt. Og så er der nogen, der vil sige, ja, vi har vaccineret en masse af de ældre, det er også rigtigt, men vi har altså stadigvæk omkring, alt efter hvor du ligger snittet, mellem 90-85% af befolkningen, der lige nu hverken er vaccineret eller har haft sygdommen. Og det er altså rigeligt til, at hvis vi kommer højt op i smittetilfælde, så kommer der rigtig mange på hospitalet, selvom de ikke dør. Og hvis du får overbelastet sundhedsvæsenet markant, så er der ikke nogen regering, der kommer til at sidde og se på, at det foregår. Og så er der altså kun et værktøj tilbage i værktøjskassen. Uanset hvad man siger, uanset hvordan man sidder og tænker, ja, men vi skal betragte det som en sygdom blandt mange. Ja, det er det altså ikke, for der er ikke andre sygdomme, der opfører sig på den her måde, som vi har, som cirkulerer i befolkningen lige nu. Så derfor tror jeg, at hvis vi, altså jeg håber jo, at vi på en eller anden måde kan sige, om der er nogle beregninger, der tager fejl, eller sommerens komme kan kompensere for det, eller vacciners udrulning er rigtig fornuftig, eller folk er virkelig gode til at holde afstand. Det vil jeg jo håbe, men hvis ikke det er tilfældet, så tror jeg, vi kommer til at lukke ned igen på et eller andet tidspunkt i, I don't know, midten af april måske. Jeg ved det ikke. Det er et gæt. Altså det er ikke et, men jeg vil tro, at og selve genåbningseffekten kommer til at selvfølgelig også at forstærke det her i en eller anden udstrækning. Ikke nødvendigvis fordi, at
de ældre skoleklasser i sig selv for eksempel vil være så udslagsgivende, men jeg tror, der er en generel psykologisk effekt ved genåbningerne, som også gør, at folk får en, og det er ren spekulation i nogen udstrækning, men at der er en generel sådan afslapning i forbindelse med restriktioner, når man kan se, at det går i retning af genåbning. Det så vi også sidste sommer, og der gik det jo godt, men det lidt specielle ved sommeren er bare, at vi kan se, at de fleste steder, ikke alle, jamen der er sommeren ret effektiv til at holde smitten nede på et markant lavere niveau, men vi er altså et stykke fra sommeren endnu. Og virusen har vist sig, det så vi sidste år i marts, hvor der var nogle skiturister, der havde det med hjem. Altså, den er ret god til at sprede sig i løbet af marts. Og nu har vi altså en hurtigere variant, end vi havde sidste år, ikke? Så. Ja, det er jo så i den her uge, at B117, den britiske variant, den blev mere end 50% af de tilfælde, der er i Danmark. Ja, det er jo sådan lige 10 dage før vores jubilæum for den første registrerede danske case, ikke? Men der er vel også, altså indtil videre kan man sige, det på den ene side, så er udviklingen af B117 jo relativt lav, men den er jo ikke meget under 1, når man tænker på, hvor, jeg mener, den ligger, hvad var det, 0,9, de havde. Jeg tror det sidste tal, nu kan jeg huske, jeg ikke tjekke i dag, men det sidste tal, der lå den på, den isoleret set lå på 1,25, noget i den stil, tror jeg. Så den ligger lidt over 1. Okay, lidt over 1. Ja. Det bekræfter egentlig bare pointen, altså fordi jeg er ret urolig for, selv med de restriktioner, vi har nu, der bliver den jo ikke slået særlig effektivt ned, hvis dit tal er rigtigt. Det tror jeg, at du plejer at være bedre inde i talmaterialet, end jeg er. Så ser vi jo, at den på trods af nedlukning spreder sig. Omvendt, så tror jeg tror ikke, man kan i særlig lang tid mere bruge nedlukning som redskab i længere perioder. Altså jeg er meget urolig for for at folk simpelthen stopper med at følge anvisningerne, at folk bliver ligeglade, man simpelthen ikke kan mere. Det er jo for eksempel det, vi ser i Frankrig lige nu, hvor restriktionerne har varet så længe, at folk simpelthen ikke gider overholde dem mere. Altså laver piratgymnastikhold og piratfester og sådan i et omfang, som vi overhovedet ikke kender herhjemme. Weekendavisen skrev om en underviser, en lektor på universitetet, der underviste sine elever hjemme i sin lejlighed, fordi nu kunne de altså ikke mere. Og jeg ved godt, at franskmænd og danskere er lidt forskellige i mentaliteten. Vi er protestanter og sådan noget. Vi plejer at gøre, som vi får besked på, hvor franskmændene skal jo helst. Altså hver generation skal lige have nogle barrikader i gaden, de får bygget, ikke? Men jeg er meget nervøs for, at vi ender der. Altså at vi er ved at være ved vejs ende i forhold til, hvor lang tid befolkningen egentlig vil acceptere de her restriktioner. Yeah, og der tror jeg, der er altså den der genåbning, du taler om, Emil, jeg tror også, der er jeg tror omvendt, der er et meget stort psykologisk behov for at kunne se, at noget bliver genåbnet. Altså jeg er kontoransat og kan fint arbejde hjemme. Eller ikke fint, jeg er pisse træt af det, men jeg ved godt, det er jo noget af det sidste. Det vil være sådan en som mig. Og jeg holder jo af at gå på værtshus og til fodboldkampe. Så jeg er den sidste, der får min hverdag igen. Men bare det, at man kan se, at der begynder at ske noget. Om det så er de store skoleklasser, eller nogle små erhvervsdrivende eller et eller andet. Det tror jeg, der er et meget stort behov for, hvis befolkningen skal kunne leve med de andre, altså de resterende restriktioner. Og det er den balancegang, jeg er meget urolig for. Altså at det eneste reelt effektive våben, vi har, fordi vi ikke kan få den her smitteopsporing til at virke, hvad jeg i øvrigt ikke forstår. Jeg synes, det virker mærkeligt. Vi har sådan en forholdsvis effektiv, i hvert fald sammenlignet med andre lande, administration i Danmark og sådan. Altså vi burde kunne finde ud af det her. Fordi altså, du har jo arbejdet inde på Dødstjernen. Altså Christiansborg, eller hvad? Ja, jeg tænker Socialdemokratiet. Okay. Det er lidt det samme efterhånden. Jo, men præcis. Altså, hvorfor er det, at Mette Frederiksen ikke kan bruge den her super awesome magtfuldkommenhed, som alle siger, hun har, til at hive nogle mennesker ind på sit kontor og sige, nu skal du simpelthen få det her til at virke, jeg vil have, du gør det, ellers bliver du fyret. Ikke? Altså, tag alle fuldmægtige og stille dem på en række, og så start fra toppen, og så spørg den næste. Når man når den fuldmægtige, som siger, jeg kan faktisk godt få det her til at virke. Fint, du har den nu. Du er den nye chef. Jeg ved godt, det ikke fungerer sådan, men det er mig et under, at man i et land, hvor den politiske opbakning er så stor,
at man ikke kan sætte sig igennem politisk og kræve det her, fordi jeg synes jo, det jeg hører statsminister, det er måske en negativ udlægning, ikke? Det er at sige, okay, der kommer de her vacciner, og det er rigtig, rigtig godt, og det kommer til at stille os bedre. Omvendt set, så har vi også nogle værre smittevarianter, ikke? Men det hun siger er lidt, ja jo, vi skal ikke bruge de her nedlukninger, og det var vi alle sammen trætte af, og det deler jeg den analyse. Problemet er bare, at hvis vi lader smitten sprede sig, får vi nogle meget, meget værre nedlukninger. Og du nævner du de der franske barrikader. Napoleon sagde jo det her berømte a whiff of grape shot. Det sagde jeg nok på fransk. Ikke? Men det var lidt noget om, når folk lavede barrikader, jamen, så skulle du bare lige skyde på et par kardeskugler efter dem. Så skulle de nok holde op. Altså staten kan altså gøre nogle ret vilde ting. Og jeg tror, i det scenarie, hvor vi har altså overbelastning af sundhedssystemet, vi har hundredvis af døde om dagen, altså så skal vi nok få lukket ned. Jo, men det er en situation, vi skal undgå. Der tror jeg ikke, vi kommer. Altså, vi skal være opmærksom på, at der kommer til. Altså det er ikke, der kommer til at ske noget, som forrykker måden, vi lidt opfatter det her på over de kommende tid. Fordi ud af de, jeg kan ikke huske, hvad har vi, 2300 døde eller sådan et eller andet i talende stund. Det er i hvert fald i den omegn. Altså vi husker 900 af dem, de er fra plejehjem. Plejehjem er vi ved at have, det vil sige, det er altså over en tredjedel. Plejehjem er altså, vi er altså ved at have færdigvaccineret, og dem har vi færdigvaccineret med Moderna og Pfizer, de har en meget stor effektivitet. Det betyder, at vi kommer altså efter alt at dømme til at se en lavere dødelighed. Jeg tror ikke, vi kommer i nærheden. Og jeg tænker, det scenarie, hvor vi har overbelastet sundhedssystemet. Ja, jo, hvis vi kom derud, så vil du selvfølgelig godt kunne se nogle, men det er sådan nogle spekulativt afledte effekter. Jeg tror, det vi skal holde os for øje, at det der er den store risiko, jamen det er, at vi kommer til at se de scenarier, vi har set i Tjekkiet og i Storbritannien også, hvor vi kommer til simpelthen at se, at det går ud over den øvrige behandlingskapacitet, altså hvor vi så for en måneds tid siden i London, at man aflyste akutte kræftoperationer ved en række hospitaler og sådan noget. Det man i øvrigt i den sammenhæng skal være med på er, at nu ved jeg godt, det er sådan god politisk latin at sige, at sundhedsvæsenet er meget presset, men det er de jo virkelig i den her omgang. Altså husk på, at sundhedsvæsenet har jo kørt de der corona-afdelinger på altså i nødsituation i et år, hvor man har hævet folk ind fra andre afdelinger og har en hel masse overarbejde og sådan noget. Altså jeg ved heller ikke, hvor længe vores sundhedsvæsen har ikke en hel masse ekstra kapacitet. Hvorfor er det, at Socialdemokratiet ikke bare kan mase det igennem? Det ved jeg da ikke. Altså, jeg aner det ikke. Altså, mit indtryk er da sådan set, at det er et politisk ret stort ønske. Altså, man har senest med statsministerens interview i Berlingske, men det er jo ikke, jeg opfatter det ikke som, at det er, altså, at man politisk ikke har jeg oplever også, at der er politisk ønske på smittesporing. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke kan lade sig gøre at omsætte det politiske ret klare ønske fra ikke kun regeringen, men tror jeg sådan alle folketingspartier. Jeg var i P1-debat med sundhedsministeren Højnække der i oktober, og hvor Jakob Ellemann var der også, og han ville have åbnet for flere fodboldkampe. Og jeg skældte så Højnække ud for, hvorfor der ikke styr på der smittesporing. Han blev ved med at sige, vi får styr på smittesporing. Ja, der har lige været nogle småting og et eller andet, ikke? Men nu kommer det op at køre. Nu bliver det godt. Ja. Der kommer en god løsning, om ikke i morgen. Ikke? Jamen, vi har stadig ikke nogen god løsning. Jeg ved det ikke. Altså, det virker på mig meget mærkeligt. Nu så jeg, var det Politikken, der skrev det, at smitteopsporing i gennemsnit opsporer 0,8 kontakter. Med det forbehold, at jeg tror 1,7 bliver kontaktet af familien selv, eller den smittede selv. Men der skal man jo huske... Det er jo heller ikke imponerende. Nej, men er der også... Altså, og det er igen det her med... Altså, det er sådan ligesom lidt... Hvis man ikke... Man bliver nødt til at wrap sit hoved rundt omkring, at vi har en helt forkert... Altså det er det, jeg mener med det her paradigme, som er... Altså vores forståelse af smittesporing er forkert. Vi ser det sådan, vi har en værktøjskasse, der ligger en tester, der ligger nogle masker, og så ligger der noget smittesporing, og så er det sådan ligesom, dem kan vi sådan implementere, så virker de sådan sideløbende. Men sådan fungerer det ikke i de lande, der laver det her seriøst. Altså der er smittesporingen det allermest centrale. Hvis man ser, nu jeg har moret mig lidt med at følge norske medier her den sidste tid. Norge er et interessant case, fordi de har en langt mere ambitiøs smittesporing, end vi har. Der kan du læse i deres aviser, hvad kan man sige, hvor mange nye cases, der ikke kan henføres til kendte clusters eller smittekæder. Altså, du kan se, at New Zealands sundhedsministerium har tilsvarende opgørelser på deres website. Det er sådan noget, det giver ikke... Altså, det spørgsmål kan vi ikke engang stille i Danmark, fordi vi forsøger ikke engang at lave dem, fordi når der er et eller andet familiemedlem, der ringer og siger til hans bror, som han spiste smørbrød med, eller et eller andet, for 2 dage siden, så er det ikke registreret noget sted. Så det vil sige, hvis nu broren bliver smittet,
og smitter flere andre, så vil vi ikke vide i vores system, at det er den samme smittekæde, der er gang i her. For det kortlægger vi simpelthen ikke. Men hvorfor er vi så dårlige til det? Min point er, at der er et eller andet, og det er også derfor, jeg sidder sådan lidt og tænker, nogle gange er jeg lidt i tvivl om det er sådan det her med, at altså, jeg tror, at Niels har måske den her idé om, at det er sådan noget med, at de vil gerne, men de kan ikke, fordi det kunne være, fordi sundhedsmyndighederne er sådan super retardo. Computer says no. Ja, eller sådan et eller andet. Men ja, nogle gange så sidder jeg og tænker, at trods, altså jeg synes, man skal jo læse Grønnegård-rapporten og se, hvorfor Barbara Bertelsen burde have en elefantorden. Skal vi ikke udbringe en skål for Barbara Bertelsen? Vi lader os udbringe en skål for Barbara Bertelsen. Skål, tak for det. Så, Så bliver der talt godt om en djøffer i... Det er... om jurister klapper jurister på skulderen. Men selv der, så har jeg sådan altid fornemmelsen af, man har aldrig rigtig forstået, hvordan det virker. Altså man har sådan set, okay, altså nu smider vi alle de her værktøjer mod smitten, og så holder vi den sådan super meget nede, altså sådan vi ligesom står oven på den her kasse med smitter, og prøver at holde den så meget lukket, så meget som muligt. Og så når den så åbner, så er det sådan, kaos, nu lukker vi ned igen, ikke? Så jeg har altid mistanken om, at man aldrig rigtig har forstået, hvordan det egentlig er, man gør i det, jeg vil kalde best case scenarie i landene. Og det undrer mig virkelig. Altså det undrer mig oprigtigt, fordi det er jo ikke sådan... Altså, jeg vidste ikke, hvad fanden en R-værdi var for en gang i marts. Altså det er ikke fordi, at jeg sidder... Alle de ting, jeg står og siger her, det er sådan noget, jeg selv har fundet på, fordi jeg er super genial. Det er jeg selvfølgelig, det er jo ikke det, men det er fordi, jeg bare sidder og kigget på, hvordan gør de i de her lande. Og der er sådan i det hele danske politiske liv, ikke? Altså der virker som om, der er sådan lidt... Man interesserer sig ikke rigtig for det, og det undrer mig. Jeg har ikke nogen god forklaring på det, men jeg tror, det er fordi, du har nogle bestemte paradigmer, som kommer fra de danske sundhedsmyndigheder, så er det dem, man forholder sig til, det modificerer de så lidt, men man tænker aldrig sådan rigtig ud af boksen. This is why we can't have nice things. Jeg tror, at en af de ting, som der er grundlæggende, som taler til noget, som er et større problem i Danmark generelt, det er, at vi har sindssygt dårlige IT-systemer. Altså, det offentlige har endnu ikke præsteret at lave et IT-system, der giver mening, og man har en stor tiltro til de rigtig dårlige IT-systemer. Det har været gentaget gang på gang. Og IT og information hænger sammen. Deling af information er en væsentlig faktor for, at et samfund hænger sammen. Især sådan noget som smittesporing. Hvis nu vi havde en smittesporings-app, der rent faktisk virkede, og som havde lavet nogle iterationer, og hver gang der var fejl, som man gør inden for IT, fordi det er sådan, man laver en software-platform, det er, at man laver et produkt, så siger man, det produkt det virkede ikke, og så ændrer man på det. Det er sådan, det altid har fungeret. Så nægter vi at gøre det i Danmark. Man laver en fastlagt platform altid, og derfor så lægger man enormt stor lid til det. Det tror jeg er en af problemerne. Det er, at man simpelthen tror på, at folk agerer efter hensigten. Altså folk agerer efter den hensigt, appen har. Men sådan er det ikke. Så vil jeg altid være millionær, for så kan jeg sige, hey, jeg har lavet en app, Niels, den skal du bruge til, og der kan du så rangere folk, du ser på gaden. Hvis alle bruger den, så kan vi finde ud af, hvem der er lækrest i verden. Men det går ikke. Jeg har ikke magten over alle mennesker i verden. Jeg har kun magten over de brugere, der gider bruge det. Og det er det samme problem, vi står med NemID, med alle mulige ting, det er, at vi laver nogle clunky, dårlige digitale systemer. Hvis vi skal være klar til fremtiden, og hvis vi skal være klar til en eventuel ny pandemi, så har vi brug for IT-systemer. Jeg tror personligt, det bliver så lidt, kommer ikke ud i Bitcoin eller noget, men jeg vil så sige, det skal være en blockchain-løsning på et tidspunkt, et decentraliseret system, så har jeg hørt det fra mig. Okay, altså har du fået solgt dine GameStop-aktier, eller har du stadig fast i dem? Nej, de bliver pumpet igen, tro mig. Jeg sidder bare på 4chan Biz og venter på det. men jeg tror, det man skal gøre sig klart, det er, at digitale løsninger har en stor rolle i smittesporing. Altså det er der ikke nogen tvivl om. I hvad det hedder New Zealand, der har man blandt andet brugt det, at folk de sådan tjekker ind forskellige steder med sådan nogle QR-koder, så man sådan ligesom kan se, hvordan folks færden er og alle mulige ting. I Sydkorea er det langt mere radikalt end det. Altså de har dybest set sådan en undtagelse i deres jo et ganske udmærket privatlivslovgivning, der gør, at hvis epidemilovgivningen bliver aktiveret, så kan de bare samkøre alt. Altså det er sådan noget, som vi får... Altså, sådan nogle Orwell... bare kald dem liberalister, Mikkel. Ja, så nu skal vi ikke komme ind i den endnu. Men altså, der vil man sådan sidde og tænke, altså det her det er super drakonisk, og det er det egentlig også, men payoffet er bare ret stort, fordi altså man kan sige, lad mig forklare, hvordan det virker. Hvis du for eksempel bliver registreret som smittet i Sydkorea, ikke? Hvis du bliver testet positiv, så får staten adgang til dine lokalitetsdata fra din smartphone, altså fra Google Maps, eller fra din Android, eller din Apple, whatever deres kort-app nogle gange hedder. Og så kan alle mennesker i anonymiseret form, som du har krydset vej med, de vil få en notifikation om, at på den café, hvor der var der, altså som de var i går, og købe en appelsinjuice,
der var der en smittet til stede, så nu skal de gå ned og blive testet. Altså det er jo ret, det får de simpelthen, det kan de simpelthen se, ikke? Og du kan jo også se, hvis en smittets færden i semi-anonymiseret form på forskellige online-forer. Men altså det virker, og det er den måde, de gør det på, ikke? Og det er jo ret radikalt, men man kan sige, payoffet er jo bare, fordi, og det er det, jeg tit synes, man glemmer. Altså jeg mener jo, grunden til, at det her er at foretrække, det er jo ikke, fordi det er en god ting, at du har en ret vidtstrakt overvågning. Det er fordi, det tillader samfundet at holde sig åbne indad til. Altså Sydkorea, som har 50 plus millioner indbyggere, har langt færre døde end Danmark, ikke? Og er langt mere åbne end Danmark også, fordi de faktisk kører de her løsninger. Det samme gælder for Australien, for New Zealand, Hongkong i øvrigt også, Singapore, Vietnam. Vietnam er også lidt hårdhændet i nogle andre henseender, men altså ikke desto mindre. Det er faktisk noget, der virker, og man skal også være klar over, altså jeg synes jo, hvis jeg skal være helt ærlig, om der skulle sidde nogen og overvære, hvor fanden jeg har færdedes på Google Maps. Hvis jeg skulle vælge mellem det, og så at leve i den tilstand, som vi gør nu. Rent faktisk at færdes steder på Google Maps. Altså, hvor jeg faktisk kunne komme andre steder end i Føtex, mit arbejde, og der, hvor jeg bor. Altså, så synes jeg egentlig, så vil jeg hellere vælge den anden løsning. Og måske er en af de grunde til, at man ikke har valgt at gøre det i store dele af Vesteuropa, det er også, at man har sådan en idé om, at borgerne de er sådan meget, meget bange for overvågning. Ja. Men det tror jeg ikke, de er. Det tror jeg faktisk ikke, de er. Jeg tror altså, det er sådan lidt, fordi jeg kan huske, jeg havde nogle diskussioner om videoovervågning på offentlige pladser, hvor jeg satte ned og læste nogle meningsmålinger om, hvad folk synes om at blive videoovervåget i det offentlige rum. Og folk er fuldstændig ligeglade. Og sydkoreanerne, de er også bare, altså det er også noget med, altså de har altså ikke noget problem med det her. De støtter det her, det gør de i alle de lande, hvor det er implementeret. Så jeg tror, at den her frygt for, at det er sådan noget med, Big Brother kommer efter dig, den er lidt overvurderet. Jeg synes måske også, man skal huske, at det der er pointen i Orwells bog er, at Big Brother er sådan et totalitært regime, som putter buer med rotter over hovederne på folk. Og der er selvfølgelig nogen rundt omkring, der vil mene, at Magnus Heunicke minder til nærmest om det, men jeg vil alligevel sige, at der er visse nuanceforskel. Altså noget af det, man jo snakkede om i starten, som så lidt er døde, var netop det her med, at man af databeskyttelseshensyn ikke kunne gøre det her. Jeg er fuldstændig enig. Jeg synes, det er en mærkelig prioritering. Altså hvis du ser, hvor store indgreb staten lige nu gør i hver enkelt borgers liv. Altså det er jo fuldstændig uden sidestykke i vores levetid, hvor meget staten egentlig begrænser vores frihed. Af gode grunde, og med god ret, og alt sådan noget. Men at man så der siger, okay, du må godt lukke alting ned, du må godt mere eller mindre tvinge folk til kun at være derhjemme, men altså, dine data, som Google har, det må staten altså ikke have. Nej. Der sætter vi grænser. Det synes jeg godt nok er en mærkelig prioritering. Det er faktisk muligt, det er faktisk muligt at få lavet en form for databeskyttelse af det, sådan så at man har det, der hedder en decentraliseret platform. Decentraliseret, så arbejder man uden en server, man arbejder uden nogen, der kan kigge på det faktisk. Og det er det, som Bitcoin for eksempel er. Vi har en sag i Tyskland nu her med Bitcoin, hvor i at der er en fyr, der har minet Bitcoin fra andres computere, og så har tysk politi sagt til ham, hey, ved du hvad? Giv os lige koden til dine Bitcoins, fordi det må vi konfiskeret. Så sagde han, nej. Og der er faktisk ikke noget, nogen kan gøre, fordi der er ikke nogen server, der er ikke noget firma, der er ikke nogen, der har adgang til de her Bitcoins, der kan gå ind. Det er super smart at have sådan en valuta, politiet ikke kan konfiskere, når du har tillagt noget, der er ulovligt. Jeg kommenterer af gode grunde ikke på det, du siger, Mads. Jeg synes, det lyder forholdsvis anklagende, men overhovedet ikke. Jeg konstaterer bare, at det er fuldstændig inkompatibelt med at være et retssamfund. Men hvis nu vi glemmer det som en valuta, hvis nu vi tænker på det som information i stedet for, så kan man faktisk skabe decentraliserede løsninger. Man kan sørge for i højere grad, men det vi gør hver gang, da vi finder de mest inkompetente IT-virksomheder, og så sætter vi dem til at lave kæmpemæssige løsninger, hvor alle med den mindste smule hackererfaring kan gå ind og få alle dine data. Dine data er meget mere ubeskyttet nu. Altså folk vil... Hvad du kan få at vide igennem sundhedsplatformen, og hvad der kan hackes, og hvad der ikke kan gøres ved, det vil være så nemt. Det vil være så absurd nemt. Og det går folk overhovedet ikke op i. Fordi der er pisse ligeglade. Der er de pisse ligeglade. Men et eller andet sted, når det bliver staten, der implementerer et eller andet, så har man en stor... Og der mener jeg, at vi skal til at snakke datasikkerhed. Det skal vi gøre, men vi skal også snakke om, hvad i en pandemi? Fordi jeg tror faktisk, at Sydkorea også er lidt inde på det. I det her tilfælde, der er det godt. Men hvordan sørger vi så på en eller anden måde for, at det ikke bliver misbrugt af en eller anden? Der kunne jo komme nogle ubehagelige typer til magten. Altså, det kunne da også ske i Danmark, ikke? Vi har set, der er masser af dem, der stiller op.
Der var blandt en, der stillede op i Roskilde, som jeg helst ikke ville have. Og man tabte så også rimelig efter trykket. Ja, han vidste ikke, hvad strøget hed der. Det var super sjovt. Kæft, men Pernille Vermund synes, han var en super fyr. Ja, det er rigtigt. Databeskyttelse. Altså, for mig er det sgu helt ærligt sådan et lille niche område, som nogle få mennesker går ekstremt meget op i. Jeg er pisse ligeglad med databeskyttelse. Altså, hvis jeg skulle læse hvis jeg havde min sundhedsjournal her og skulle læse den op, så gjorde jeg gerne det. Jeg er pisse ligeglad. Jo, jeg kan godt se, at der kan være nogle principielle, og der kan være misbrugsmuligheder, men det er bare en unik situation, og det er der, altså, et af de eksempler, som jeg altid synes, der er, hvis vi nu forestiller os, at vi faktisk havde et sådan godt smittesporingsberedskab, og at vi besluttede os for at åbne, og vi sagde, værtshusene, de åbnede her i morgen, og vi tog på Gorms Kro. Dejligt værtshus. Langt ud af Amagerbrogade, næsten lige før det bliver til Amager Landevej. Rigtig lokalbefolkning. Billiard, en lille jukebox, John Mogens. Kæft, hvor vil jeg gerne spille noget billiard. Det er rigtig, rigtig hyggeligt. Vi tager derind, og det viser sig så, at Niels han er smittet. Fordi han omgås sådan nogle unsavory typer, ikke? Racist står lige ved siden af os, og se på, når du taler til ham. Det er super racist. Men der sidder vi så, og så okay. Og så viser det sig så, at Mads og Rashid, de er også blevet smittet. Super okay, ikke mig, jeg er nemlig immun, så det er rigtig fedt. Men derudover, så du ringer til smittesporingsenheden, eller de ringer til dig, og så fortæller de, vi var altså hernede på det her værtshus, og der var de to andre, for de så også fat i, Mads og Rashid. Fint nok, de er smittet, det ved vi så, men hvad gør man så derfra? Fordi der var en del på Gorms Kro, de kan ringe til indehaveren og sige, okay, ved I, hvem de er, nogle af de andre? Ja, en del af dem gør de sikkert, det er et lidt lokalt sted. Men der er sikkert, lad os sige, det var rigtig travlt, fordi der lige har været genåbning, så der var nærmest helt overfyldt. Man kunne nærmest ikke være omkring billiardbordet. Hvem vandt jeg det der billiard? Det skal jeg vide, fordi det er godt nok længe siden, jeg har spillet en skomager. Du blev super fuld, så du kan ikke engang selv huske det. Det var helt muligvis, men ingen ved det. Du blev bare smidt ud. Ingen ved det. Jeg har forhåbentlig ikke drukket det. Det har ham. Det kunne sagtens være, at I faktisk har delt shotsglas, så er det så her. Tænk at få lov til at blive smidt ud af et værtshus. Det var dejligt. Præcis. Men der er det indlysende vil jo så være, hvad gør man så? Jamen det smarte vil jo være at kigge på dankortkvitteringer, ikke? Altså vi har alle grupper eller individer har jo på en eller anden måde tilknytning til nogen, der har købt via dankort. Næsten alle. Der kan være også nogle på Gorms Kro, er det der kan være nogle off the grid her. Der kan være nogle kontanter, men stadigvæk. Men det kan vi jo ikke. Vi kan jo ikke gå ind. Altså det danske myndigheder har jo ikke gået ind for noget så simpelt som at gå ind og kunne trække dankort oplysningerne og så ringe til folk, fordi et eller andet med persondatalovgivning, ikke? Og jeg er sikker på, hvis man i foreslog det, så vil der være 1000 mennesker, og ja, mange af dem vil være liberale, det er rigtigt. Der vil slå 7 kors for sig og sige, at det var et voldsomt indgreb i privatlivets fred, selvom det for mig er fuldstændig indlysende, at alle vil da naturligvis gerne vide, hvis de har en potentiel risiko for at være udsat for en sygdom, som kunne være farlig, hvis ikke for dem selv, så i hvert fald sandsynligvis for nogle af deres omgangskreds, ikke? Og det er den slags problemer, hvor man, altså, vi er jo ikke engang begyndt at tale om de her ting. Vi har aldrig på noget tidspunkt sådan for alvor vendt behovet for det her, og det er jo det, jeg synes, der er sådan, er det surrealistiske og meget symptomatiske ved den tilgang, man har haft til smitteopsporing i Danmark, ikke? Det er så det gode ved corona, at det fortsætter nok en rumtid, så det kan være, at vi når at få diskussionen. Men vi skulle til Ishøj, fordi at du har jo vist dig, ikke alene, du har jo også gjort dig som politiker, Rashid, som det brune lys. Det er gået bedre for mig end for dig i hvert fald. Okay, det siger måske ikke så meget. Ja, det var meningen, det skulle være en men jeg vil bare sige, som vi stod og snakkede før, du har faktisk haft mere held som politisk kommentator. At du sagde, at EU ville gribe ind i det danske forbud mod vandpibetobak. Og det gjorde EU. Det gjorde det, ja. Ja, og du sagde også, at, var det Bilka Ishøj ville blive... det er vores kamp, det er den kulturelle kampplads. Ja, det vil blive et hotspot for corona, og det er det jo blevet. Ja. Og det ved, at du havde, Mikkel, en kommentar til. Jamen, altså, jeg ved ikke, det altså prøv at, fordi jeg har ikke noget som helst sådan, hverken anekdotal eller førstehåndserfaring. Der var en artikel i Berlingske her i går. Altså fordi man kan sige, at i de fleste vesteuropæiske lande er det en kendsgerning, at et let konstaterbart faktum, at smitten er mere udbredt i indvandrerkredse. Det er, og der er en markant højere dødelighed også her, end der er i hvad kan man sige, gennemsnitsbefolkningen. Og der er sådan en forklaringsmodel, som sådan egentlig er den fremherskende, som tilsiger, at det er sådan fordi mange arbejder i servicefag. Altså, du arbejder som buschauffør, du arbejder som i restaurationer, du har noget med rengøring at gøre, socioassistenter og den slags ting, altså personrettede ting, og det tror jeg også, der er sådan noget reelt i. Man kan så dog sige, at i en del af de her grupper er der jo så
nøgternt set så også en lidt lavere arbejdsmarkedsdeltagelse, også i øvrigt, men i artiklen i Berlingske der snakker de med flere med indvandrerbaggrund selv fra, så vidt jeg husker, Ishøj, så man går ind og siger, jamen prøv at det her, altså det handler om kultur for en dels vedkommende. Det er simpelthen et spørgsmål om, og det er ikke sådan en ond vilje, det er ikke sådan, fordi vi sidder og tænker, hvor er det fedt at være smittet, men det er sådan noget med, at der er en, der fortæller, mine danske venner, det er sådan nogle, 2 meter, og det kan være om 14 dage, så kan jeg se min farmor digitalt via en Zoom-forbindelse, hvis jeg er blevet testet negativ inden og sådan noget, ikke? Og så samtidig så er der, mens interviewet foregår, er der sådan 2 bedsteforældre, der har en 7-8 børn på altså en indvandrerfamilie, som er deres 7-8 børnebørn, ifølge ham, der bliver interviewet på besøg i lejligheden ovenover. Så for mig at se, er der en forklaringsmodel også i, at der er nogle kulturelle faktorer, som for mig at se er... Altså, jeg ved godt, at det, så kommer man i den her med, nej, og er de onde højreorienterede nu ude efter os, men det er sådan ligesom lidt... Altså, men det er de jo. Ja, det er jo mig også. Det er jo ikke det, jeg står her og er efter indvandrerne, men jeg pakker det trods alt pænt ind, ikke? Men der var det jo så dig, Rashid, jeg vil spørge, er det rigtigt? Ja. Fordi... først og fremmest microaggressions, vil jeg lige sige her. Jeg kører makroaggressioner her. Det gør, jeg vil sige, nogle gange går det også over mikro, det kommer også op på et lidt højere niveau en gang. Men det er fint, jeg tager det med. Nej, jeg vil faktisk sige, at jeg vil ønske, at vi kunne komme til et punkt, at vi kan snakke om kultur blandt indvandrere, uden at det leder til, at højrefløjen siger, ud med dem alle sammen, det er forfærdeligt, vi kan ikke have dem her. Og at venstrefløjen bruger vildt meget tid på at sige, nej, det passer overhovedet ikke, og der er ikke noget kultur. Det handler ikke om kultur, det handler om servicefag. Prøv at høre, som vi var inde på tidligere, det er fuldstændig ukontroversielt, da Mads siger, der er forskel på dansk kultur og fransk kultur. Det kan vi alle sammen se. Men af en eller anden grund, så slår der sådan en eller anden kognitiv klokke ned, når man prøver at påpege, at folk fra en decideret anden civilisation, der er kommet til for forholdsvis nylig, ikke er identiske med danskere, kulturelt set. Og det er på både, godt og ondt. Der, hvor det gælder, der er nogle punkter, hvor vi absolut kan sige, at der kulturelt er forskel, som også vil være ukontroversielt. Den del af det hedder for eksempel, at det er større familier. Og når man siger til en dansker, I må kun ses i familien, så betyder det altså noget andet ofte, end når man har med større familie, hvor man har familienetværk at gøre, og man ser hinanden oftere. Det var også noget, der blev påpeget i spredningen i Italien, at der var så mange af de ældre, der døde, fordi at man sås med de ældre. Det er et kulturelt fænomen, og det kan vi fuldstændig ukontroversielt sige. Det er fuldstændig ukontroversielt at sige, at spredningen blandt indvandrere i Danmark har noget med kultur at gøre. Alligevel så er det sådan noget med, hvor folk de tiptoe around it. Nummer 2 ting, som man bliver nødt til at tage højde for i kulturen, det er, man har Danmark, som har set meget, meget få traumatiske ting. Jeg ved godt, at der er en stor historie om hvad er det, 9. april og alt det her. Ja, vi manglede gær i Stockholm i 98. Ølstrækken vil jeg gerne lige smide ind. Ja, præcis. Altså, jeg har adskillige bekendte, der stadig har PTSD over det. Var der ikke også en, der brændte et straffespark eller et eller andet? Nej, det er tilbage i 6. Det bringer vi ikke op. Too soon. Det gør du som Too soon, Mikkel. Too soon. Mikkel, det er vores Nanjing. Triggered. Okay. Og så har vi en gruppe af indvandrere, hvor i at sådan noget som corona, det er endnu en fuck-up. De fleste er kommet hertil på grund af sammenbrud i systemer, på grund af krig osv. Og der er et andet forhold til fare, der er et andet forhold til, når der sker katastrofer. Det er der bare. Det har jeg selv. Det har jeg arvet fra min far. Jeg har arvet den her tilgang, hvor man siger, inshallah, alhamdulillah, man takker for det, man har i dag, og så tænker jeg ikke så meget på i morgen, fordi i morgen, der kan tingene være væk. Det er en helt anden mentalitet, vi har i Danmark, hvor man er langsigtet, hvor man tænker meget mere langsigtet, og hvor man har opøvet en, ikke traumatiseret ting. Og det er også derfor, vi alle sammen er så gode til at håndtere det, når der så endelig sker noget. Det, man kan sige med Danmark, det er så tit, at når der så faktisk er en katastrofe, så er vi måske lidt langsomme. Den der coronavirus, det kan sgu ikke komme herop, det tror jeg ikke på. Det tror jeg ikke på. Bare tage på vinterferie. Citat. Og det er jo netop der, hvor man kan se, at kultur og nedarvet historie spiller en rolle i dens mentalitet. Hvis nu vi havde accepteret det her, så kunne vi have været med til at skabe kampagner, der var målrettet det her. Men fordi man ikke må sige det, hverken det ene sted, fordi så kan det bruges som højreorienteret kanonfod til at få os alle sammen ud, og man må ikke sige det andet sted, fordi så betyder det, der er en forskel på de mennesker, der er kommet fra et andet civilisation til Danmark. Det må du ikke sige. Det er mikroaggressioner. Hvis vi hele tiden har de to yderpunkter mod hinanden, så er der rigtig mange ting, vi ikke får løst. Og mange af de ting går faktisk meget mere ud over indvandrere. Fordi lad os lige tage den en gang til. Det er indvandrere, der dør af det her. Så det er ikke fordi, at man er ond, fordi man påpeger det. Man prøver faktisk at hjælpe. Og den berøringsangst, den synes jeg på et eller andet tidspunkt, Danmark på både venstre og højrefløjen bliver nødt til at komme langt over. Noget af det, som hvis jeg prøver at tage sådan en kommunikationsmandskasket på, kan overveje, det er om
Altså jeg ved, generelt er det at kommunikere budskaber til indvandrergrupper sværere end at kommunikere til etniske danskere, fordi deres medieforbrug er et andet, deres forhold til myndigheder er også et andet. Jeg vil også, uden at have tal for det, men på baggrund af den kommunikationserfaring, jeg trods alt har sagt, der er nok også en mindre andel af indvandrere, der har siddet og set pressemøder, end der er af etniske danskere. Så altså, og jeg tror, et eller andet sted er det her jo også... Jeg synes også, det er jo ikke enten eller, det er jo nok en blanding af mange faktorer. Altså, fordi selvfølgelig betyder det da også noget, at du er overrepræsenteret i erhverv, hvor der er en stigende smitte, eller en større smitterisiko. Selvfølgelig betyder det da også noget. Selvfølgelig betyder kultur og familiemønstre, alene det der, du siger, med hvad opfatter man, som siger, du må ses med den nærmeste familie. Der kan jo godt være forskel i, hvor går din nærmeste familie. Jeg vil klart opfatte den nærmeste familie som husstand, måske mine forældre, ikke? Altså det er ligesom det. Og at du så for det tredje måske også har et andet og mindre forbrug af almindelige danske medier, et andet forhold til myndigheder og sådan. Altså, jeg synes også, det bliver nogle gange, så har vi også en tendens til, at vi ligesom vil finde en forklaring på et problem. Altså, det her er vel, der er vel mange faktorer, der gør, at det ligesom bliver the perfect storm på en eller anden måde. Men der er vel også et socialt aspekt af det her, at folk, der ikke har råd til særlig store lejligheder, de bor rigtig, rigtig mange sammen. Og så er det også svært at holde afstand. Ja, det er helt og folk, der kører bus og gør rent, og har jobs, man ikke kan sidde og gøre over Zoom, de bliver nemmere smittet, og det er i meget høj grad folk med indvandrerbaggrund, der har det, fordi de har kortere uddannelse, og der er flere af dem, der har manuelle jobs. Den der kan jeg fuldt jeg er fuldt enig i det der med, at jeg deler fuldstændig Rashids diagnose af, at altså, den her super irriterende, synes jeg, tendens til, at på højrefløjen, jamen, så er det som om, at alting kan eller sige, det er kulturelt, hvor man siger, der er nok også noget af det, der er sociale, men det er om på venstrefløjen, at der må man ikke mene, at der skal være nogen som helst kulturel forskel, fordi hvis man siger det, så kommer Vermund, og så har hun fået ret i en ting, og så kan hun ligesom... Det er hadfakta, som det siger i Sverige. Så der er også en social aspekt, Mikkel, som onde borgere som dig måske. Ja, måske. Det tror jeg da også. Jo, det tror jeg da også, der er. Altså, jeg vil da tro, altså, vi kan jo se på, at inden for brancher er der jo overrepræsentation af, hvor folk er smittet. Ikke? Så jeg husker, at det er sundhedspersonale, der logisk nok er flest, der er smittet af, og så kommer folk, der arbejder i restaurationsbranchen og forskellige andre brancher nedad. Men jeg vil tro, at hvis du i den udstrækning, det var muligt, rensede det for etniske faktorer, vil du stadigvæk se en overrepræsentation. Det er kun gæt. Altså, men det tror jeg, du ville. Men man kan sige, det jeg synes, der er paradokset i det her, som er sådan det, der gør det. Altså jeg kan huske, der var nogen, dengang man gik i gang med at sige, at man skulle oversætte informationsmateriale om covid til forskellige indvandrersprog. Så var der nogen på, jeg kan ikke huske, om det var Ny Borgerlige DF, jeg kan ikke huske, om det var, men der var nogen, der modsatte sig det i hvert fald, på højrefløjen et eller andet sted. Jeg kan huske, jeg tænkte, det er noget af det dummeste, jeg nogensinde virkelig har hørt, ikke? Fordi man kan sige, der er alle mulige andre sammenhænge, hvor du kan sige, at der kan du lægge det over på folks personlige ansvar, og sige, nå, jamen okay, hvis du ikke er i stand til at læse indkaldelsen til din jobsamtale på kommunen, og vi forventer, at du kan dansk, så er det jo vedkommendes eget problem, det må de sig selv, eller sørge for at få en 12 til en lægesamtale, eller et eller andet. Så kan du, og det kan man være enig med eller uenig med, det er et helt andet diskussion, men det kan du sige, det er et individuelt problem. Men smitte er jo et kollektivt, altså det er et kollektivt problem. Det er jo sådan ret indlysende. Altså, jeg mener, det er jo ikke som om, at selvom man ønskede, at det var sådan ligesom, så holder smitten sig ude i nogle boligblokke i Ishøj, men det gør det jo ikke. Det er jo ikke sådan, det er jo per definition ikke sådan, smitte fungerer. Så længe man interagerer med det øvrige samfund, så spreder den sig jo ud over resten af samfundet. Det er jo det, vi har set hele tiden, ikke? Så på den måde synes jeg jo, at man kan jo ikke, altså, man kan ikke opretholde den her illusion om, at det er et særskilt problem. Altså i den her sammenhæng, der er vi, uanset hvad du så ellers mener politisk i øvrigt, der er vi virkelig oprigtigt i samme båd.
Fordi det er den samme smitter, og den er faktisk ret ligeglad med, hvad for en etnisk baggrund du har. Og hvis der er en kæmpe overrepræsentation i et område, der får lov til at køre relativt ukontrolleret, før eller senere, så kommer den til at sprede sig. Det viser alt, hvad vi ved om. Skriv den her dag i kalenderen for den dag, en meget borgerlig sagde, at vi alle sammen er i samme båd. Det er jo... Jeg sagde, i den her sammenhæng. Lige præcis. Skarpt afgrænset. Nu kan jeg godt få mediestøtte på kontrasten, Mikkel, bare roligt. Når det så er sagt, altså jeg synes også, at der er den her ting med kultur, som spiller ind, og der er også nummer 2 ting, som jeg synes er blevet snakket meget lidt om, men det er jo, der er desværre en tendens, især i de socialt udsatte områder, og især blandt af de unge i socialt udsatte områder med indvandrerbaggrund, som har en tendens til konspirationsteorier. Der er en stor og det er den her nok nedarvede mistro over for myndigheder, og nok også noget mediefremmedgørelse, og en masse elementer, som spiller ind, og som har gjort, at folk de har følt sig uden for samfundet på forskellige måder, både socialt og hvad skal man sige, også kulturelt og ideologisk. Og mange af den her gruppe tager sig altså narrativer til, som at jamen, det er staten, der har gjort det, corona er ikke rigtigt. Og det ser jeg udelukkende som en ting, der sker i de sociale boligområder, fordi tager du indvandrere, der bor uden for de her områder, så ser man sjældent den mentalitet, og sjældent de der konspirationsteorier. Men det er sådan typisk sådan en ting, man ser netop i sådan noget Ishøj, Vestegnen, man ser i Gellerup-områderne osv. De områder, hvor i at man har en stor gruppe af mennesker, der er fælles om at føle, jamen vi havde ikke nogen mulighed i skolen, vi havde ikke nogen mulighed. Om så de her følelser er berettiget eller ej, men jeg siger bare, at vi har også den her, og jeg føler, at det faktisk også var et problem allerede tilbage i 2016-2017, hvor vi havde den her meget, meget lade holdning til Islamisk Stat, for eksempel, blandt rigtig mange i det her miljø, fordi de simpelthen ikke troede på, at det eksisterede. Så de valgte ikke at tage afstand, de valgte ikke rigtig at gøre noget ved det, og der var ikke rigtig den her kommunikation mellem, hvad skal man sige, det fælles samfund og den her gruppe. Det er en gruppe, der har sådan forsøgt at sætte sig uden om samfundet. Altså, der er sådan helt bevidst gør det, og det bliver nærmest set som en cool ting at have et skilt på, hvor der står, jeg er fritaget for at have mundbind på, selvom man egentlig ikke har nogen faglig eller sundhedsmæssig grund til det. Og det er et fænomen, som jeg ikke tror, vi kan sige sådan, jamen det har noget med indvandrerkultur, men det har noget med den her socialt belastede unges kultur at gøre i højere grad. Det er kvarteret kultur. Jeg kan genkende noget af det fra min egen mentalitet og fra min egen, med at man kiggede på Illuminati og alle de her konspirationsteorier. Det var noget, der var meget populært, men hvor det er lidt sjovt, når unge indvandrerdrenge gør det, eller hvem end som gør det, når det handler om Illuminati og sådan nogle ting der, så begynder det faktisk at have konsekvenser her. Og det er faktisk en af de ting, som jeg føler, at der burde være flere folk i det her område. Jeg har meget lidt kontakt med de her drenge fra kvarteret nu, skal det siges. Jeg havde lidt før. Men der burde være flere folk, der har den kontakt med dem, der faktisk er ude og sige, hey, tag lige det her seriøst. Fordi det har faktisk konsekvenser. Jeg har ikke lyst til at slå jeres bedsteforældre ihjel. Fordi det tror jeg vitterligt, de her drenge har. Men selvfølgelig har de ikke det. Altså. Ja, jeg har nu også set det der 180 grader segment og Cepos-segmentet, at folk skriver om, at nu har de fået en sådan undtagelse, hvor man sidder lidt og tænker sådan, det virker også som noget, du måske også gør lidt som ideologisk handling. Men det forstår jeg ikke. Det var ikke fordi nej, men det der med, at man kan få den der, hvis man har en eller anden sygdom og sådan ting, så behøver man ikke at bære mundbind. Altså bliver så sidder folk i sådan tråde og skriver om jeg vil jo sige, jeg synes jo rigeligt, at der er konspirationstænkning også blandt utrolig etniske danskere, og men mange af dem har mærkelige navne, fordi de antageligvis har været til numerolog eller et eller andet. Men altså altså jeg synes, det synes jeg ikke, man skal underkende. Jeg synes jo, det her har jo oprigtigt. Altså hvis man ikke kigger på nogle af de der covid-benægtergrupper, altså det er jo sådan nogen, der sidder og siger, at nu har de bare opfundet en ny mutation, fordi at så kan vi kontrollere befolkningen på den måde. Altså det er jo straight up. Det er der jo altså virkelig mange mennesker, der tror derude, ikke? Altså de udgør jo heldigvis stadigvæk få procent, men få procent er stadigvæk rigtig mange mennesker. Altså, og det er jo altså, og jeg synes også, altså uden at jeg skal beskylde folk for konspirationstænkning ellers, men jeg synes jo tit, at man kan finde en underliggende idé om, at altså det, jeg betragter som relativt ukontroversielle egenskaber forbundet med sygdommen og de konsekvenser, som den har, er jo noget, som der også er dele af, altså både det borgerlige Danmark, men også andre steder, som på en eller anden måde bliver udlagt som noget, som regeringen eller andre ligesom spinder på en eller anden måde for at kunne legitimere en nedlukning, som man så af en eller anden grund, jeg ikke rigtig,
Altså, jeg kan jo kritisere Socialdemokratiet for mangt og meget, men jeg anerkender trods alt, at de jo gerne vil have skatteindtægter, så de kan konfiskere borgernes penge og give dem til Arne eller et eller andet, ikke? Altså, så jeg tænker, de er jo ikke specielt interesserede i nedlukning, men der er altså folk, der sidder og tænker, der er nogen, der har en interesse i regeringen, og det er sådan en underliggende præmis, som virkelig er gennemstrømmende nogen steder i hvert fald, og det synes jeg er ret vildt. Altså, jeg synes, det er sådan ret underligt, fordi det er ting, som, nu nørder jeg det her sådan meget, og altså, der har man ikke, det er ikke sådan ideologiske ting, hvordan B117 virker. Det er sådan, man sidder og kigger på, hvordan er kurverne i Storbritannien, hvordan var det i Irland, ikke? Det er ikke sådan, man sidder og tænker, nå, jamen, det er jo noget, som Mette Frederiksen eller Magnus Heunicke har fundet på, fordi de gerne vil ensret gang rundt om søerne igen, eller sådan noget andet, ikke? Hvis de havde kontrol, så vil man sige, så var vi blevet smidt ud for længst. Altså. men jeg er meget enig der, at jeg har altså noget med USA og Mellemøsten, og jeg er altså meget fascineret af den kæmpe rolle, som konspirationsteorier spiller i USA og i Mellemøsten. Og for eksempel i Mellemøsten er der selvfølgelig også noget med, at du ikke har nogen frie medier, så du kan ikke rigtig stole på de ting, du får at vide, så det er også lidt det her, altså rygtemøllen, som måske nogle gange er den bedste adgang til informationer. Men jeg tror også, at konspirationsteorier, altså de spredes i en befolkning, som er enormt stresset, og som er bange, og som også har brug for nogle nemme forklaringer, fordi jeg tror også, altså folk er, det anerkender jeg på grund af nedlukning, enormt frustreret. Og det der med at skulle acceptere, at jamen, der er rigtig mange faktorer, og vi vil gerne, og vi vil faktisk alle sammen gerne det bedste, det kan bare ikke lige lade sig gøre åbent i morgen. Det er ikke særlig fedt. Altså det ville være meget nemmere, hvis man kunne have en fortælling om, at der er nogle onde skurke, som er skyld i det her. Altså, jeg har jo selv oplevet det lidt, synes jeg, på venstrefløjen i nullerne, hvor jeg brugte rigtig meget tid på sådan nogle 9/11-truther-miljøer. Altså folk, der mente, at George Bush og republikanerne stod bag 9/11. Og jeg synes, det var fascinerende, fordi mange var faktisk nogle ret veluddannede mennesker. Altså, det var folk med lange uddannelser. Men det er jo fordi, at hele deres verdensbillede, tænker jeg dengang, handler om, at det er synd for folk i den tredje verden, og amerikanerne er onde. Og når så amerikanerne, eller ret uskyldige civile amerikanere i World Trade Center, bliver angrebet af folk fra den tredje verden, eller hvad vi vil kalde Saudi-Arabien, det er meget tredjelandens land, de kunne simpelthen ikke rumme det i deres hoved. Og så er de nødt til at opfinde en fortælling om, at der er nogle konkrete skurke, og det er George Bush og Anders Fogh, fordi de er onde og borgerlige, og så kan det stadig være synd for de her morderiske multimilliardære og fascister fra Mellemøsten. Godt så. Men jeg tror, jeg vil tage det sidste ord med det her, fordi vi har lige et sidste emne, vi også skal runde. Og det er det, som en nordmand, Magnus Marsdal, han kaldte FRP-koden, Fremskridtsparti-koden. For det er sådan en bog, jeg læste tilbage i, jeg tror 05 eller sådan noget. Altså en norske venstrefløjs sociolog-type. Og man sidder det her med, hvordan fik man brudt den her kode, der gjorde, at arbejdere med korte uddannelser, de stemte på Dansk Folkeparti i Danmark, Fremskridtspartiet i Norge. Og jeg var også med til at lave en antologi sammen med Søren Willemoes, blandt andet tilbage i 11, som også hed Højrepopulismens trussel, eller jeg kan faktisk ikke huske, hvad den hed. Men den findes stadig. Og grunden til, at jeg tænker op, det er, at nu har Søs Marie Serup og Mikkel Faurholt skrevet den her bog, der hedder Skaberen, Taberen, Frelseren, om Dansk Folkeparti. Og den meget bærende tese i den her, det er, at Socialdemokratiet har lavet det her super gode analytiske arbejde, hvor de ligesom har brudt den her kode. De har fundet ud af, what makes them tick, altså de her typisk arbejdervælgere, der gik fra Socialdemokratiet til Dansk Folkeparti i nullerne. Og Mads, som sagt, du har jo været på Dødstjernen og på Kommandobroen, og du skrev en anmeldelse af Skaberen, Taberen, Frelseren for Pio. Og der, du mener, det er en fejlslutning, som de laver, hvor de siger, at det er det her analytiske arbejde, der får skovlen under Dansk Folkeparti. Kan du prøve at uddybe det lidt? Jamen, for det første er det en glimrende bog. Kan varmt anbefales. I forhold til Socialdemokratiets rolle, så har de ligesom to præmisser, eller to pointer. Den ene er, at det er Socialdemokratiets brug af data, som er afgørende for, at man ved valget i 2019 trækker virkelig, virkelig mange stemmer over midten. Og i virkeligheden er det måske i virkeligheden lidt underbelyst, hvor mange stemmer Socialdemokratiet trækker over midten, fordi man jo isoleret set ikke fik et prangende valgresultat. Spoiler, det var ikke klimavalg. Fordi man smed dem til venstre. Ja, det var det også lidt, men det var rigtig meget et Arne og et sundhedsvalg. Men deres præmis er, at det er brugen af data, hvor Socialdemokratiet bruger data, og Dansk Folkeparti lever sådan videre
grundlæggende den samme måde, de agerede på siden stiftelsen i 95, nemlig at det sådan er deres mavefornemmelse og deres fornemmelse for, hvor vælgerne står, som de bruger, og det bliver ligesom udmanøvreret af Socialdemokratiets brug af data. Det er den ene ting. Og den anden præmis er, at det i virkeligheden skal tilskrives Helle Thorning-Schmidt, at Socialdemokratiet fik mere eller mindre skovlen under Dansk Folkeparti, fordi det var under hende, man satte begyndte at bruge data, og det er ligesom det er dybt set af hendes fortjeneste, at man du vil bare ikke give hende efter nogen anerkendelse? Jo, så give hende en issyl og en tur til Mexico. Nej, det vil jeg nu egentlig gerne, og det er efter min bedste overbevisning også fuldstændig rigtigt, at man under Helle Thorning-Schmidt begynder at bruge data som et politisk virkemiddel. Jeg tror, det jeg også skriver i anmeldelsen er, at man ikke jo i den periode op til folketingsvalget i 15, altså der er også noget, det bliver også sådan lidt, altså så der hvor Socialdemokratiet endelig finder løsningen til Dansk Folkeparti, altså det valg, hvor Dansk Folkeparti ender med at få 21% af stemmerne. Altså der er noget der ikke helt hænger sammen. Men jeg tror, det er jo rigtigt, at man bruger data til meget i politik. Ligesom man jo efterhånden bruger det i alle mulige andre brancher. Elitesport, der skal du, altså et hvert Superliga-hold skal have en dataanalytiker ansat, der kan bruge data og sådan noget. Så på den måde har det selvfølgelig også gjort sit indtog i politik. Jeg opfatter det ikke helt som det vidundermiddel, som det bliver beskrevet som i bogen. Altså fordi det afgørende er for det første, hvad bruger du dine data til? Altså, hvordan omsætter du dem til politik? Og så også, at vælgere er ekstremt optaget af, eller deres verden er også meget, deres forståelse af politik er meget formet af, hvad politikere siger. De nævner eksemplet med retten til tidligere pension som sådan et eksempel på, at det havde Socialdemokratiet analyseret sig frem til. Og sådan. Altså, de analyser, jeg så, altså der er sagtens være, der er nogen, jeg ikke har set, det er der helt sikkert, viste ikke inden Socialdemokratiet fremlagde Arne-udspillet, at det var noget, som vælgerne gik super meget op i, fordi folk ikke opfattede det som en politisk diskussion. Altså der var ikke nogen diskussion af, hvorvidt folk, der havde været lang tid på arbejdsmarkedet, kunne gå tidligere på pension. Og derfor, når du spørger folk, hvad er vigtigt for dig, så svarer de jo, altså så svarer de jo ud fra de ting, der ligesom er emner i den politiske arena. Og der synes jeg, forfatterne skyder forbi, især fordi deres pointe er, at den der sådan mavefornemmelse og føling med vælgerhavet og sådan noget, kan du ikke bruge mere. Men Arne-pensionen var langt hen ad vejen jo netop et eksempel på, at man gjorde det. Fordi du ikke kunne læse af data, om folk synes et emne, som ikke var på dagsordenen endnu, var vigtigt. Men bare lige en nysgerrighed. Altså det er ikke sådan for at udfordre eller lave pushback på det eller noget som helst, men altså nu er jeg kun i den grad haft tid til sådan at perifært pluklæse i bogen. Men så vi husker, så skriver de jo, at der er lavet sådan 100 analyser, fokusgrupper blandt vælgerne. Altså jeg tænker på, der burde man vel, altså der forestiller jeg mig, at man vel netop har forsøgt metodisk at zoome ind på den potentielle interesse for lige præcis det emne, eller? Det kan sagtens være, man har det. Som sagt, jeg har ikke kendskab til alle analyser og sådan. Jeg tror bare, det at bruge et nyt værktøj, eller forholdsvis nyt værktøj, som det at kunne lave indsamle vælgerdata er, og kunne behandle det, ændrer jo ikke på, at du skal omsætte det til politik. Altså, du kan jo godt måle, Socialdemokratiet har eller havde et problem med, at man blev opfattet som utroværdig på udlændingeområdet. Det er jo ikke, altså, det kan du godt måle på, og så kan du se, gå derop og ned og sådan noget, men det tror jeg ikke, der er mange, der ikke var klar over i forvejen, at Socialdemokratiet havde. Altså det afgørende er jo ikke, at du får den måling, der viser det. Det afgørende er i det her tilfælde, at du laver et nyt udlændingeudspil, og tror jeg, siger du ikke, vi er i regering med det radikale venstre. Altså, så og sender Rasmus Stoklund i pit-debat, vil jeg så også sige, because Stokken han er rimelig works. Han er rimelig vild.
Ualmindelig behagelige menneske i øvrigt. Bare med at snakke noget om sådan noget med arveafgift og sådan noget, ellers så meget det er så iskoldt, det er fedt. Men altså, det er en borgerlig kamp at kæmpe for retten til at køre så længe han bare kun snakker om sådan noget udenlæg, så jeg er super meget om board. Men så begynder han at snakke om alle mulige økonomiske ting, så er jeg sådan. Jeg vil så sige, som tidligere konsulent i Dansk Metal, så prøv at få ham til at tale om topskat. Det kunne være interessant at høre, hvor langt afstanden er fra jer to der. Jeg tror ikke, han kan den dag. Nej, det kan være. Smadrer mine illusioner. Men altså, jeg er altid sådan... Jeg er skeptisk over for fokusgrupper, og det vil jeg tror ikke på folk. Altså, det som folk siger, ikke? Altså, alle folk siger, at de motionerer i hvert fald mindst 8 gange i døgnet, og de spiser kun økologisk, og de stemmer alle sammen. De vil alle sammen have politikere, som har erhvervserfaringer og sådan ting der, men og de gør klimaet er sygt vigtigt. Jeg synes, klimaet er ufatteligt vigtigt. Helt ubeskriveligt vigtigt, ikke? Og det passer bare ikke. Altså, de gør bare noget helt andet, når de står i stemmeboksen. Så jeg er sådan på automatik lidt skeptisk over for det her. Men jeg anerkender det der med, at der skal en professionalisering af Socialdemokratiet. Ja, 100%. Og når man sådan ser, altså, var det den nyopskrev sin første spindok, der har med Billy Adamsen. Ja, præcis. Jeg synes, folk skal google ham og så se, hvor Socialdemokratiet var henne, mens at Anders Fogh, han ligesom kørte blærestilen, så vil sige, professionalistisk, så var Socialdemokratiet et lidt andet sted. Og jeg synes også, man skal anerkende Thorning for, at hun stod i spidsen for den her professionalisme i Socialdemokratiet. Men jeg har da sådan, altså, jeg tror, at data er en god ting, hvis du ikke har den gode mavefornemmelse. Og Thorning og Noah Reddingtons mavefornemmelse var ikke god. Og så var det bedre at satse på data, men som jeg husker Thornings tid, så var det jo netop det her med, at alting virkede som om, at nu prøvede vi den her uge. Hvad sagde den her fokusgruppe? Så prøvede vi det. Okay, det virkede ikke godt nok. Ny fokusgruppe, noget andet. Altså, man flakkede jo konstant fra punkt til punkt. Altså, jeg vil jo... Min mavefornemmelse er, at Pia Kjærsgaard havde mavefornemmelse i Dansk Folkeparti. Hun havde seismografen for, hvor folket stod. Men den har Kristian Thulesen Dahl ikke i samme grad. Men nogen, der faktisk har den mavefornemmelse, det er Mette Frederiksen. Men det er også Martin Rossen, og det er også Sass Larsen. Og det var egentlig det at kunne mærke, altså den, jeg synes, Lars Olsen har skrevet rigtig godt, forfatteren, om altså den her utryghed, som findes ude i befolkningen, som journalister ikke interesserer sig for, fordi det er ikke noget, de selv lever med til dagligt. Den her følelse af, at man betaler skat, men man er ligesom hægtet af samfundet, fordi staten er bare holdt op med at eksistere i det der lokale samfund, man er i. Det er heller ikke noget, journalister rigtig går op i, fordi det findes bare ikke. At have den der fornemmelse, det er som om, at den er flyttet over på Socialdemokratiet, men det synes jeg handler mere om de her menneskers mavefornemmelse, tror jeg, end at man kan lave nok så mange fokusgrupper, fordi min mistanke er lidt, at folk ikke er super ærlige, når det jeg synes, det kan være et nyttigt redskab til at forstå folk, og det man skal vide med fokusgrupper er jo, at det man spørger om er jo ikke, det er jo ikke kun politik. Altså det er jo hvad du synes om makrelmad? Jamen det er lige før. Altså, hvad spiser du til aftensmad? Hvad kan du godt lide? Og går du op i sport? Hvad for en bil har du? Altså, så læser du nogle magasiner. Jeg læser Anders Sandblad, nogle læser Se og Hør og sådan. Altså, så på den måde er det jo at danne et billede. Men jeg tror, altså, data er nyttigt til at måle din udvikling. Altså, du kunne for eksempel måle på, hvor troværdige bliver dine partiledere opfattet. Der kan du sige, okay, her har vi et problem. Du kan måle de historier, de udspil, du er kommet med, i hvor høj grad er de nået ud til befolkningen. Hint, det er meget, meget sjældent. Det er utrolig nedslående læsning som kommunikationsmedarbejder. Folk læser grundlæggende ikke, hvad der står på side 14 i Jyllandsposten en tilfældig tirsdag. Og der kan du bruge det med. Jeg tror, altså, jeg synes bare, det bliver udlagt lidt som sådan et vidundermiddel i den, som sagt, ellers glimrende bog. Altså, jeg forestiller mig, at der for eksempel også, at Venstre har et nogenlunde tilsvarende analyseapparat som Socialdemokratiet. Og man kan sige, det viser måske, at det ikke er et vidundermiddel, der kan erstatte det at have en politisk fortælling og have have nogle reelle politiske svar til folk. Og jeg synes, det som for mig er historien om Socialdemokratiet, er ikke, at man implementerer et eller andet værktøj, men at man rent faktisk politisk begynder at få en sammenhængende fortælling og begynder at svare på nogle problemer, som nogle mennesker har, med nedslidning, centralisering, en presset offentlig sektor og sådan nogle ting. Altså, for mig fokuserer de for meget på det sådan
rådgiverperspektivet af det, ikke? Hvor jeg egentlig tror, at det meste af det også handler om politisk indhold. En enkelt nysgerrigt spørgsmål. Det er altid undret mig. Altså når man så skal sammensætte Socialdemokratiet skal, jeg antager man får et eller andet bureau til det eller noget andet, men du skal sammensætte et panel af DF-vælgere. Hvordan finder man dem? Sådan rent lavpraktisk. Altså, jeg tror, Gorms Kro er et godt sted at starte. jeg ved ikke, hvordan de gør det, men man har jo sådan nogle... enten så måler du i den respondentgruppe, du har, der kan du spørge folk, hvad de stemte ved sidste valg. Ja, okay. Og der kan du så trække det ud. Problemet er der, at du får nogle ret små samples. Altså, hvis du har 2.000 respondenter, og de er repræsentative, så er der 8% af dem, der har stemt på Dansk Folkeparti ved sidste valg, så bliver det en meget lille gruppe. Alternativt, så kan du, det bruger du for eksempel på sociale medier, så kan du finde frem til, så kan du ud fra folks præferencer, altså hvad de har liket og sådan noget, så kan du lave nogle typer, hvor vi siger, at de her, de er højst sandsynligt potentielle, det er højst sandsynligt vælgere, der svinger mellem DF og Socialdemokratiet på baggrund af, hvad har de af fritidsinteresser, hvad for nogle ting synes de er godt, ser de. Jeg synes, vi skulle sætte os ned på et tidspunkt, lave en udestue, hvor vi faktisk på baggrund, vi sammensætter hvad liker de forskellige vælgere af Facebook-grupper profil for hver parti. Det tror jeg kunne være rigtig sjovt. Det kunne være rigtig godt. Socialdemokrater er generelt meget glade for ting, der har med have at gøre. Havearbejde og sådan noget. Ja. Det kan være, at Pio skal have en havesektion. Ja. Hvad hedder det? Jeg tror, at man skal virkelig passe på med data. Jeg tror, det bedste eksempel, det er jo Hillary Clinton mod Donald Trump. Det er, altså hver politiker skal kigge på det. Fordi hvad var det Hillary Clinton i høj grad gjorde? Hun var jo netop den her meget datadrevne. Hun snakkede om lige præcis det, der var op, og på et tidspunkt så var Pokémon Go populært, og så sagde hun, Pokémon Go out and vote! Ikke? Altså hun var, og det var så falsk. Det emmede af, at der var nogen, der havde givet hende det, og så havde du Donald Trump, ikke? Som var i øjeblikket. Altså han var så autentisk, ikke? Og jeg kan huske, at der er flere gange, jeg faktisk, hvis jeg skal være helt ærlig, så som stand-up-komiker, han laver sådan en ting, hvor han peger på folk, hvis han siger et eller andet, well, let's talk about taxes, okay? This guy. Og så peger han ned på en eller anden i crowdet og siger, this guy loves taxes. No, he doesn't. Og så laver han noget crowdwork, men han interagerer faktisk med det publikum. Det har jeg ikke set politikere gøre for, og jeg sad og tænkte, det der med bare at pege på en i salen og sige, det kan du godt lide, og definere det er sjovt, så det har jeg faktisk taget til mig. Donald Trump var en exceptionelt dygtig til at være i øjeblikket. Og det var en tid, hvor at der var meget få, der var i øjeblikket. Det var også den ting, der var med Pia Kjærsgaard. Pia Kjærsgaard, hvis man kigger af ting, man kunne have skrabet sammen, af ting, hun kunne have sagt, som ville have endt andres karriere. Altså, der er nogle voldsomme ting, hvor hun har reageret på det sådan lige med det samme, og hvor man tænker, hvor fanden kommer det fra? Men folk har sagt, jamen, det er jo autentisk, det er det, hun føler, så vi ved, hvor vi har hende. Der er en tendens til, at man føler, at folk, man ikke ved, hvor man har, er utroværdige. Man vil næsten hellere have den her overreagerende, sådan, så hvor man kan mærke følelserne i det. Og der tror jeg, at en af de ting, som man ramte helt forkert med hos Socialdemokratiet, det var, at man begyndte at blive meget, meget glad for EU, man blev meget, meget glad for det internationale. Man glemte, at globalisering og internationalisering i yderområderne rigtig tit betød tabte jobs, eller i hvert fald i vælgernes bevidsthed. Så ved jeg godt, så kan komme alle mulige tal fra DI, hvor man siger, nej, det har faktisk skabt flere jobs. Jamen, det er bare ikke til de samme mennesker, vel? Præcis. Nogle ufaglært job ud, så får du nogle faglærte eller videregående uddannelseskrævende job. Lad os være ærlige. Der er nogen, der har fået den ud, som er ufaglærte af de internationalisering, og de har ikke fået noget igen. Og de har følt, at dem, der talte til dem før, det var Dansk Folkeparti. Jeg mener nogle gange, at hvis vi gør altid muligt med alt muligt, keep it simple nogle gange. Vi har haft et socialdemokratisk parti, der nu har taget den her, der ikke er positivt stemt over for det internationale per definition. Nu er de også begyndt at være sådan nogle lidt stemmer i den sammenhæng af sådan, men det er måske heller ikke det mest fantastiske, og Danmark er godt, hvilket taler til rigtig mange vælgere, sjovt nok. Og så samtidig har de ændret sig på indvandrerområdet og sagt nogle meget, meget, altså sådan, hvad kan man sige, der før, hvis vi gik tilbage i starten 0'erne, så havde det været set som ret radikale ting, ikke? Altså, især til Tesfaye, ikke? Der virkelig kommer afsted med at sige nogle ting, hvor man tænker, hold da op, det havde været... Målet er 0 asylansøgere om året. Præcis. Det var sgu nok ikke gået for 20 år siden. Nej, det var den sgu nok ikke, men det er det rigtig mange... Det er jo ikke gået i Venstre, som du sagde, Mikkel, på et tidspunkt. Ja. Nej, men det tror jeg altså, jeg vil sige, jeg ser jo altid sådan lidt Tesfaye som, og det siger jo måske også lidt om, men sådan som good cop, der siger til radikalt, som er sådan lidt moderate, og så er der Stoklund, der bare brænder helt vildt igennem.
The bad cop og psycho cop. I like the bad cop, så det er jo ikke det. Men ja, der er ingen tvivl om, at på mange fronter, så har man overhalet venstre og højre om. Det synes jeg i hvert fald, der er... Om ikke andet, tror jeg roligt, man kan sige, der er belæg for at sige, at man har viljen til at gøre det. Og så du har politimanden, der tæsker dig med sin knæbel, og så kommer hans kollega og skyder dig i benet bagefter? Noget af den stil, ja. Jeg har en anden ting omkring lige det her, i forhold til netop personer som Rasmus Stoklund. Der er altså sådan en tendens til, at mange af dem faktisk, ja, hvor man kan sige, at Dansk Folkeparti måske går hen og nogle gange siger nogle ting, hvor den også, der er altså også nogen inden for Dansk Folkeparti stadigvæk, der måske har den der altså sådan, sådan små sådan en tendens til, at det måske kunne lugte lidt af racisme. Og der er det altså sådan, at reglen nu her er, at selv Dansk Folkeparti vælger, jeg var overrasket over det, men mange af dem var faktisk bekymrede over racisme, og synes, at for eksempel, når det galt sådan en som Paludan, det var da forfærdeligt, at han var racist, og det var sådan, og det troede jeg havde den opfattelse, at de bare havde en klub, hvor de bare sagde, vi er racister, vi elsker det. men det viser sig jo i høj grad, at det er der faktisk også en tendens til, at man vil faktisk gerne have en sober tone, og jeg tror også, at sober tone relativt til, men der er nogle ting, man ikke vil acceptere. Rasmus Stoklund er rigtig god til at sige nogle ting, som er kontroversielle, men faktisk ikke, hvis du går ned i det, han siger i detaljen, er det faktisk svært at holde fast på, hvad er det, der er galt med det. Og så går han så samtidig også ud, som han gjorde for nylig, og var hen og snakke rigtig grimt om nogen, der havde lavet racistisk motiveret overfald. Altså manden sørger for i høj grad ikke bare kun at tage den her hammer og banke indvandrere, men kommer også og siger, hey, der er masser af indvandrere, der kan få et job, så kan I der ikke have det også. Men jeg tror også, altså det man skal sige, det er jo, at man på Socialdemokratiet har fundet en position, der er meget, meget hardcore på udlændingepolitikken i mange henseender, men det er uden... hvordan skal jeg formulere det? Det er uden crazy. Altså, det er uden kager. Det er uden... Altså, det er ikke fordi... menneskelig ansigt. Always with a human face. Men der er jo et eller andet med det der med... Altså, jeg er jo ikke en af dem, der sådan sidder og tænker, at nej, det er forfærdeligt, at Inger Støjberg laver en kage. Men det er der mange, der gør. Og det er sådan noget, som også har den her polariserende effekt, fordi man kan egentlig... Altså, der er mange, der sidder derude og tænker, ja, men der er der også noget med de her konventioner, og det fungerer jo ikke helt optimalt, at hvis du sætter fod på dansk jord med det samme, og så kan du få opholdstilladelse og alt det der, ikke? Og der kan man sige, eller at vi kan ikke fratage statsborgerskaber for folk, som er mega kriminelle, eller har været syrienskrigere, eller et eller andet, og det der Altså, men hvor man kan sige, at Socialdemokratiet har fundet den her... andre menneskers ulykke, eller sådan. Altså, det var mest det, det synes jeg også. Jeg synes det var sådan lidt... Altså, jeg er helt med på det, men jeg synes da ikke, det er fedt. Altså, jeg synes da ikke, det er fedt, at... en eller anden stakkels typer har fået afslag på asyl. Jeg synes, det er da synd for ham. Vi kan så ikke bygge en politik om, at det er synd for folk. Altså, sådan er det. Men til ligefrem sådan at glæde sig over det, og sådan, det synes jeg var sådan... Ja. Det var sgu en lille smule... jeg synes, det var lidt fladpandet, for at være helt ærlig. Det ved jeg ikke. Altså, jeg synes jo altid, der er jo altid på en eller anden måde... og det er ikke, fordi jeg kan godt se det, men på den anden side er det også sådan lidt... at det ikke legitimt at glædes over gennemførelsen af ens egen politik, velvidende, at der altid vil være nogen, som giver en politik, næsten altid, ikke altid, men næsten altid går ud over. Ikke? Jo, men du vil da heller ikke, det kan da godt være, at du bliver nødt til at lave nedskæringer i den offentlige sektor, eller for kort dagpengeperioden, eller et eller andet. Det er selvfølgelig ærgerligt for de mennesker, det går ud over, men for samfundet som hele er det mest fornuftige. Det er nok. Dagpengeperioden nedsat til 2 år, så derfor har jeg været nede på La Glace og købt sportskage. Det ville jeg også synes var sådan forholdsvis... Sikker på, at de radikale gjorde det. Usmageligt. Det var tæt på. Det har du en point. I forhold til, du sagde, Rashid, så tror jeg, det er... Altså sådan helt generelt tror jeg, der er ikke noget, der slår det at være autentisk. Altså jeg tror, at mange af Ellemanns problemer i befolkningen er jo, at han måske også lidt nogle gange virker til at prøve at være noget andet, end han er, ikke? Altså det der med, at han ville være sådan average Joe, og jeg har erhvervserfaring og sådan noget. Vi ved din far din far var udenrigsminister. Altså du ved, så bliver det bare utroværdigt. Uanset at det sagtens skal være rigtigt, det han siger, det ved jeg ikke, men jeg tror, det bliver ikke opfattet som sådan super autentisk, vel? Eller han skal være sådan lidt Jyllands ven, når han bor i Birkerød. Men det er også det, jeg synes, det er jo det, der er det store... Stå ved, hvad du er. Ja, altså det er jo det, der er Ellemanns problem på en eller anden måde. Han var manden, der i, hvad var det, 2007 meldte ud af Venstre, fordi han synes, at det med indvandringstonen og alt muligt andet var blevet alt for forfærdeligt, og samarbejdet med Dansk Folkeparti var blevet for udstrakt. Skal han måske ikke stå ved, hvad han er?
Men, altså, det var sådan... Du kan bare ikke slippe udenom det. Altså, du bliver utroværdig. For 2 år siden, 1 år siden, der var der den der SAS-reklame, ikke? Jo. Altså, som jeg synes jo var... Altså, men det var sådan noget med, hvad er unikt dansk? Jamen, der er ikke noget unikt dansk, fordi dansk. Du ved... Altså, jeg synes, det var super bøde, ikke? Men uanset hvad jeg ellers synes, så er det jo sådan ligesom... Altså, den synes han jo bare var super top dollar, ikke? Altså, det er jo sådan ligesom... Han svarer også med en SAS-reklame. Altså, sådan globalistiske statement, og nu skal vi sådan tænke, om han ligger i virkeligheden nok indvandringspolitisk på linje med Inger Støjberg. Der står jeg jo som borgerlig og tænker sådan lidt... Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke, du gør. Det kan godt være, du vil føre den samme politik, måske, men jeg tror faktisk ikke, du tror på... Altså, det er ligesom Helle Thorning et eller andet sted, ikke, som jo også lavede faktisk nogle stramninger i forhold til familiesammenføring, så vidt jeg husker, i 2013, som egentlig var ret vidtgående. Det er der ikke nogen, der tænker over. Ja, for eksempel det her med midlertidige opholdstilladelser. Præcis, ikke? Ja, altså, men samtidig så stod hun jo altid som sådan en, hvor man altid havde indtryk af, at det var fordi, hun netop havde set i en eller anden fokusgruppe, at det var det, som der var tilstrækkeligt mange vælgere, som ønskede, så derfor kunne man lige så godt indføre det. Men det var jo ikke noget, der var ideologisk set groet i hendes baghave, ikke? Og det problem har jeg virkelig svært ved at se, eller man kommer ud over. Ja, men det skal måske være det sidste ord så, i den her udstue. Vi kommer jo oftere, vi kommer over 14 dage, så jeg synes, man skal gå ind og på Spotify og søge på udstuen, eller hvilken app man nogle gange gør det her på, og man kan også anmelde os, og man kan skrive til os. Kun hvis man kan kun anmelde os, der er en lille fejl inde i man skal give 5 stjerner, man kan kun give 5 stjerner. Ja. Så hvis du ikke har tænkt dig at give os 5 stjerner, så kan du desværre ikke anmelde os. Så computer says no. Det er en IT-fejl, vi ikke arbejder på. Det er det samme, der udvikler vores IT-systemer. Det er Netcompany, der har lavet det. Kommunedata, der også skal udvikle den nye gode app. Sige, den er gang i et blockchain-baseret ratingsystem. Det er komplekst, det kommer senere, men indtil da kun 5 stjerner. 5 stjerner, ikke? Så, men tak fordi I lyttede med. Det har været en fornøjelse. Tak for i dag.